sagt skal vi jo nu til det her interview med dig, Pia Kjærsgaard. Velkommen til, først og fremmest. Jeg ved, at de fleste kender dig jo her, men meget kort, så er du folketingsmedlem. Du er stifter af Dansk Folkeparti, og også tidligere formand for partiet, og nu altså værdiordfører for Centerpartiet. Og netop værdier, det er noget, som vi skal snakke meget mere om lige om lidt. Men først vil jeg også lige sige velkommen til dig, Sara, som også er med her på scenen i dag. Og det er nu fordi, at vi skal snakke lidt om din hverdag. Sara, du er 28 år. Du bor på Østerbro sammen med din mand og dine 2 børn på henholdsvis 4 år og 6 måneder. Du er nyuddannet skolelærer og er for tiden på barsel. Og grunden til, at Sara jo som sagt er med på scenen i dag, det er fordi, at vi skal tage dig, Pia, med en tur ind i Saras hverdag. Vi vil altså gerne stille dig over på nogle af de dilemmaer, som Sara hun står med i sin dagligdag, som alle sammen har mere eller mindre værdipolitisk karakter. Så det håber jeg, at du er frisk på. Det er jeg glad for. Tænk, hvis jeg ret mig gik. Godt. Jamen, vi starter lidt blødt ud. Sådan en ganske normal onsdag morgen, som i dag. Det er en lille smule regnvejr, og Sara hun skal have sine børn i institutionen. Hun skal så til at beslutte sig, om hun skal tage cyklen, om hun skal tage bussen, eller om hun skal køre i bil. Hvad vil du anbefale hende at gøre i den situation? Altså, jeg vil i hvert fald ikke anbefale at tage bilen i regnvejr, fordi det er simpelthen det mest langsomme transportmiddel, man kan bruge i regn. Bare i dag. Altså, jeg gjorde det nemlig, så det sidder sådan stadigvæk. Ja, forfærdeligt. Altså, hvis ikke det er sådan, så synes jeg egentlig, det er okay at tage cyklen. Jeg ved da godt, det er lidt besværligt med et barn, der skal bagpå og klædes på, og du skal også selv klædes på og sådan noget, men jeg er meget cykelentusiast. Så jeg tror nok, jeg vil tage cyklen. Ja. Kører du aldrig selv i bil? Jo, men jeg kører også meget på cykel. Rigtig meget. Har det også noget at gøre med så netop nogle værdier? Er det fordi, du er meget bevidst omkring miljøet og de her klimaforandringer, som vi jo også står overfor? Det har noget med mange ting at gøre. Altså for det første, fordi de gange, jeg kører i bil, når jeg skal ind til Christiansborg, så ærger jeg mig, når jeg holder i en kø, og jeg kan se cyklerne, de fiser forbi mig inde på cykelstien. Så tænker jeg, du dog havde taget cyklen. Det der er et problem for kvinder, er det ikke rigtigt? At, men den der cykelhjelm, den presser ret meget på håret. Man bliver ret svedig. Altså man bliver sådan, man kan ikke sådan gå direkte, vel? Altså det kan jeg i hvert fald ikke til et møde og sådan noget, vel? Så det tager lidt ekstra tid i virkeligheden i den anden ende. Men jeg kan godt lide at cykle, fordi man ser så meget, når man cykler. Meget mere, end når man kører bil. Man får også sådan lidt... Ja, jeg ved ikke, hvor meget frisk luft der er i København, men altså, man får alligevel sådan så det blæst. Det hovedsageligt er praktiske og komfortable. Men jeg synes, altså når nu du spørger om miljøet, jamen det er da rigtigt. Altså bilerne oser, og jo flere køer, jo flere os, jo mere os. Det skal man da også lige have i sin overvejelse. Tænker du meget over det? Ikke meget, men jeg tænker over det. Ja. Mener du, at det er noget, at vi som enkeltpersoner burde gøre mere ved? Det synes jeg lige præcis, som du siger, som enkeltpersoner. Det synes jeg nemlig, fordi vi diskuterer meget miljø. Det har vi gjort i mange år i Danmark. Og jeg mener jo selvfølgelig, det er det også meget fabrik og industri og sådan noget. Men det er jo også den enkelte. Altså at vi sorterer vores affald. Jeg synes, det er dejligt, at vi i Gentofte har fået sådan forskellige kasser til aviser, til flasker, til almindelig affald. Jeg har en regnvandsbeholder. Jeg har også sådan en miljødims, hvor jeg putter haveaffald i, der bliver til jord. Så, og jeg tænker sådan lidt over, hvad jeg bruger opvaskemiddel og sæbe og sådan noget. Så i virkeligheden, så mener du i højere grad, at det er den enkeltes ansvar, frem for politikernes for eksempel, at få gjort noget ved altså det er jo politikernes ansvar i forhold til de store ting. Altså som jeg siger med industri, og hvordan bruger vi, hvordan får vi energi, hvordan gør vi for at få, at man ikke er afhængig af Mellemøsten, som vi godt kan have en frygt for at være, når det er olie, det drejer sig om. At vi på en eller anden måde finder en måde, hvordan vi selv kan producere energi, få energi.
Men jeg synes i allerhøjeste grad også, man skal tænke over det selv. Men kan politikerne så gøre noget ved, at individet konkret gøre mere for et bedre miljø? Jeg tror mere, at netop du siger, at du har 2 børn. Jeg er selv bedstemor nu til 4 til børn, og jeg har 2 børn. Jeg tror mere, det ligger i opdragelsen. At man lærer sine børn at prøve lige at tænke lidt over det. Altså lad være med at lade vandet løbe, når du børster tænder. Og alle de der små dagligdags ting. Helt sikkert. Det er i hvert fald noget, jeg går meget ud. Ja. Godt. Vi skal en lille smule videre. Fordi at Sara, hun har jo en travl hverdag, og hun skal nu have børnene til børneinstitutionen. Og hun tog det så i dag cyklen, og som du kan se bag dig, så måtte hun så holde for rødt. Og det måtte hun ved siden af den her bus, som på siden havde en reklame for de her... Nye bryster. Nye bryster. Her spørger Saras datter hende så om hvorfor der er bryster på siden af bussen. Hvad vil du anbefale Sara at svare? Hvor gammel var det din datter? Jeg er næsten 4 år. Ja. Jamen, jeg tror, jeg vil sige det, som det var. At det er en klinik, som gerne vil tjene nogle penge. Og de tjener penge på den måde, at de reklamerer i forhold til kvinder, meget unge mennesker. Hvad er det, der står? Nye bryster, eller hvad? Jeg ved ikke, om vi har det med her. Ja. Jamen, jeg er hamrende farvet, for at sige det mildt. Det er sjovt, du siger det, fordi jeg har lige været med i en ny bog, der kommer her om 14 dage, tror jeg. Den kommer faktisk på næste fredag, tror jeg. Hvor det hedder Mit sande ansigt, hvor der er sådan en masse kendte kvinder, der er fotograferet med bare skuldre, og absolut hverken har smykker eller makeup eller noget som helst på. Og der er rigtig mange kendte politikere, skuespillere osv. Og det er rigtig hårdt at blive sat ved siden af Sasseline eller sådan noget, når ikke man har makeup på. Det er altså godt nok træls. Men der er nogen, der har nogle naturlige smukke farver, så der er andre, når vi ikke har makeup på, så ser vi sådan lidt kedelige ud. Men der omtaler jeg lige præcis det der, fordi vi taler selvfølgelig lidt om med journalisten så hver enkelt det der med, hvad er egentlig normen? Og jeg nævner præcis det der, så derfor havde jeg på fornemmelsen, det var det, du bemærkede. Jeg hader de der annoncer, og jeg synes, det var alt kritik. Og det der med at få nye bryster, jamen, det har jo en årrække været sådan, det er nærmest som at bestille tid hos tandlægen. Altså, jeg kender unge fyre, som giver deres kæreste nye bryster i fødselsdagsgave. Det er urimeligt. Jeg synes, det er strengt. For lige at vende tilbage til det her med nøgenheden og de her seksuelle undertoner, som vi jo konstant bliver konfronteret med i det daglige rum. Men jamen, synes du egentlig, at det er et problem? Er det noget, som vi burde gøre noget ved? Altså, jeg synes, der har været et skred i mange år, det synes jeg, fordi det er okay med nye bryster, hvis der er et eller andet sådan meget kosmetisk store, der gør ondt, eller små, der er helt urimelige, men ganske almindelige. Jamen jo, der er nogen, der bare har sådan noget. Det er okay. Ja, det synes jeg, fordi der kan være, hvor man går hen og bliver dårligere for komplekser af det. Og det er da synd, ikke? Jo, præcis. Men lige for at holde fast i det, fordi jeg synes, jeg hørte dig sige, at det var for meget. Det er alt for meget, fordi det er jo mange gange 3-24-årige, der bare er kønne og søde og unge og smukke, og helt naturlige, der pludselig skal have, altså, og vi skal være alle sammen lige lidt. Men der er så også nogen, der har så tilpas små bryster. Altså, jo, men der er virkelig nogen, og det kan man da godt sidde som mand og grine lidt af, men det tror du vil give mig ret i, at der er nogen, der kan virkelig blive, altså, der er ingen grund til, at folk skal miste selvværd eller få komplekser eller noget. Nej. Godt. Nok om det, tror jeg. Sara, hun skal videre, og så skal hun jo nu til at aflevere datteren i børnehaven. Men næsten, vi skal det videre. Det er super. Og her er det så igen i dag, fristes man til at sige, en kvindelig pædagog, som tager imod hende. Fordi i Saras datters børnehave, der er der nemlig 7 kvindelige pædagoger, men kun en enkelt mand. Og her vil jeg egentlig først og fremmest bare høre dig, hvordan du har det med det. Jeg kan sige, at jeg har en søn, der er pædagog. Men socialpædagog arbejder ikke fra med. Børnehavebørn. Han er pædagog, ja. Jo, men det er garanteret, fordi
der er alt for meget fokus på. Der er også noget med i nogle børnehaver, mænd ikke må skifte blæ efterhånden på børn, ikke må være alene ved børnene. Det er jo sygt. Altså, der har været nogle forfærdelige tilfælde, men jeg tror ikke, det hjælper. Tværtimod, så tror jeg, at man gør mænd bange for at blive pædagoger, og det bliver for besværligt, og fordi selvfølgelig skal der da også være mandlige pædagoger. Jeg ved da også, at der er enige kvinder, som synes, det er skønt, hvis der er en mandlig pædagog, fordi så er der sådan lidt mandlig. Ja, præcis. Så det er, jeg synes, det er åndssvagt. Men det jeg så hører dig sige, det er, at det er et problem, at det ikke er mere ligeligt fordelt. Ja. Lad os prøve at vende den om en gang så, og sige, at for eksempel, hvis man kigger på direktører og bestyrelsesposter i de store danske virksomheder, jamen så er mændene jo langt overrepræsenteret. Er det så også et problem? Altså jeg synes, det er et problem i de omfang, hvis man begynder at lave positiv særbehandling for, at kvinder skal have bestyrelsesposter og komme ind i de store virksomheder. Så ikke et stort nok problem til, at man skal gøre noget ved det? Ja, hvad skal man gøre ved det? Hvad skal man gøre ved det? Andet end, at udviklingen med garanti vil betyde, at der kommer flere og flere kvinder. Altså for år tilbage, og det er jo det samme i Folketinget, var der meget få kvinder. Nu er det lige før, vi skal have manderettigheder, ikke? Fordi der er jo heldigvis for det, flere og flere kvinder, vi starter ved at være ligelige i Folketinget, og sådan kommer det også til at gå med bestyrelsesposter og direktører for store virksomheder. Så tror jeg ikke, der er nogen fag, der er mere kønsbestemte end Jo, det tror jeg absolut. Det tror jeg. Og jeg tror også, at et fag som pædagog er mere kønsbestemt i forhold til, at det er kvinder. Men det betyder jo ikke, at der ikke skal være mænd. Og det er da en udvikling, vi skal ud i, at det er da fint, hvis en mand vil være pædagog. Er det en fare for en anden form for kønsudligning, der gør, at du siger, at der ikke skal være nogen kvoter de steder? Jeg kan bare ikke lide det på den måde. Det har jeg aldrig brudt mig om, og jeg synes jo egentlig selv, at jeg har siddet 30 år på Christiansborg, godt og vel. Og da jeg var i de første partilederrunder for 30 år siden, der tror jeg sad som ene kvinde imellem alle mændene. Sådan er det jo ikke i dag. Og man kan jo ikke ligefrem sige, at jeg er kommet hjem til det. Vel? Jeg har ikke været ude for positiv særbehandling eller kønskvotering eller noget. Altså jeg synes, man skal slås for det, man gerne vil, uanset om man er mand eller kvinde. Er din pointe, at det kommer af sig selv? Det kommer af udviklingen, ja. Altså det mener jeg, at vi er et samfund, der bliver mere og mere ligeligt, også på kønnene. I hvert fald så vil jeg under ingen omstændigheder lovbestemme, at man skal have det ene eller det andet. Sara, hun skal videre, og efter hun har afleveret datteren, så skal hun selvfølgelig ud på de daglige indkøb. Hun skal en tur i supermarkedet, men henne foran supermarkedet, der står der en hjemløs, som sælger hus forbi. Er det et blad, som du kan finde på at købe? Jeg køber det simpelthen hver gang. Og den mand, der står, altså jeg svarer garanteret helt anderledes, end I regnede med. Er det ikke rigtigt? Er det ikke rigtigt? Nå, okay. Men jeg svarer ud fra min ærlighed, altså 100%. Den mand, der står over ved IKEA, der står nemlig altid en og sælger hus forbi over derved. Det der store center ved Progresvej og alt det derovre. Ja. Og hver eneste gang, jeg er derovre, jeg ikke alene køber hus forbi, men jeg går også ind i IKEA, så køber jeg sådan en fransk hotdog og en kubio. Fordi jeg siger, nu har jeg stået her hele dagen, altså er du ikke sulten og tørstig, og det er han altid. Så det gør jeg. Jamen, jeg synes jo, det er fremragende, at hjemløse har det, at de kan stå med det her hus forbi. Og føle, at de får, er det 8 kroner, tror jeg, de får per hus forbi. Føle de til, at de egentlig gerne vil det der. De er glade for det. Det er mit indtryk, når jeg snakker med dem. Og selvfølgelig køber jeg hus forbi. Det er da klart, og jeg ærger mig. Og jeg har det rigtig dårligt, når jeg går ned i strøget. Hvis jeg kun har et dankort og ikke nogen reddepenge, så nu skal jeg ikke gøre mig bedre, end jeg er. Men det sker altså, at når jeg så er inde og handle, så beder jeg nogle kontanter, og når jeg så går den anden vej, så køber jeg hus forbi, fordi han står ikke med sådan en til dankortet. Ikke nu i hvert fald. Ja. For lige at holde fast i de hjemløse her, så her i Danmark er der jo flere og flere, især unge hjemløse. Og det kunne tyde lidt på, at der er nogen, der har svært ved at tage det her spring fra barndommen ind i voksenlivet. Hvordan tror du, det kan være?
Det er jo ikke, det kan man jo ikke sige. Det er sådan, det er forskelligt fra den ene til den anden. Altså, der er årsager til, at man bliver hjemløs. Og det kan man vel ikke sige, det er lige præcis derfor. Jeg har nogle tal her fra en undersøgelse, der viser, at der de seneste 4 år er kommet 80% flere unge hjemløse mellem 18 og 24 år. Er det ikke noget, man burde gøre noget ved politisk? Jo, det synes jeg faktisk. Det synes jeg. Altså, ingen tvivl om det. Jeg synes, det er urimeligt med hjemløse. Jamen, det er flere herberger, flere steder, hvor man har mulighed for at være. Det er vel i virkeligheden et samfundsproblem i højere grad, end det er den enkelte, eller hvordan? Nej, jeg siger ikke, det er den enkelte. Jeg siger, at der er forskellige årsager til, at man er hjemløs. Ikke? Altså, der er jo ikke én vej for, at man bliver hjemløs. Der er jo mange forskellige årsager. Kunne det også have noget med for eksempel manglende ungdomstilbud at gøre? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Altså, jeg tror ikke, man står og vælger, eller fordi man ikke har fået et tilbud, at man så bliver hjemløs. Jeg tror, det desværre har lidt med vores tid at gøre, at der er mere sådan, der er måske ikke sådan den der familieomsorg alle steder, og så mange andre ting. Jeg kan sige, at min bror døde som hjemløs, så jeg har meget tætte relationer til hjemløse. Ja, det er været så stort på det område. Sara, hun skal som sagt ind og handle, og hun skal blandt andet handle ind til børnenes madpakker. Og her står hun så med det evige dilemma, om hun skal vælge de konventionelle varer, eller om hun skal købe økologisk. Hvad vælger du selv? Jeg vælger økologisk. Stort set. I hvert fald dansk. Jeg hader de der flade, der ligger i supermarkedet, og så hvis man vender lidt og læser lidt, så kan man se, at de er opdrættet i Polen eller sådan et eller andet, det der rullepølse, dyrene, der leverer rullepølse, er opdrættet i Polen. Det køber jeg altså ikke. Hvorfor? Fordi det kan jeg ikke lide. Altså, for mange år siden var jeg i Polen, hvor jeg så, hvordan dyrene havde det, og de havde det ikke godt. Altså det, der jo er problemet for en ung familie, for dig, det er, at økologisk er mere dyrt. Det er altså mere dyrt. Det er en prioritering, og jeg synes, man skal prioritere. I hvert fald dansk. Ja, det synes jeg er sund fornuft. Færre rulleskøjter og mere økologi. Ja. Men lad os prøve en gang at holde fast i det her med Polen. Fordi jeg kunne forstå, at børnene hjemme hos dig, de elsker jordbær. Og du skulle for eksempel lave noget dessert til dem. Og der har jeg næsten hørt dig sige, at du så vælger de danske jordbær frem for de polske. Og det er simpelthen fordi, at du af principielle årsager hellere vil købe dansk end polsk. Jeg vil allerhelst købe dansk, og det, jeg synes, der er det værste i supermarkederne, det er hollandske grøntsager. De har ikke kendt til jord overhovedet. De har kendt til vand, hvor der bliver hældt nogle kemikalier ned i. Og det jeg aldrig røre en hollandsk grøntsag. Men det er også et problem, at de hollandske grøntsager eller polske jordbær så er så meget billigere end de danske. Ja. Men der er det jo rigtigt, som Sara siger, prioriter, og der er nogle andre ting, man må undvære. Det kan jo også forekomme lidt tåbeligt i virkeligheden, at dansk producerede varer, som har meget kortere vej til butikken, og i nogle tilfælde, for eksempel med jordbærne, er de jo også ofte plukket af at lave betalte polske arbejder, skal være så meget dyre. Er det ikke noget, der så skal gøres noget ved i virkeligheden? Jeg ved ikke lige umiddelbart, hvad man skal gøre ved det. Altså nu vil jeg sige, det der med økologi, jeg synes, det er fint, og jeg køber meget gerne økologisk. Men det, der står først for mig, det er altså at købe dansk. Og så er det ikke nødvendigvis altid økologisk, men i hvert fald dansk. I supermarkedet, der kan man jo året rundt både købe vandmeloner og bananer, men også kartofler og andre rodfrugter, uanset hvilken tid på året det er. Her kunne man jo være lidt mere opmærksom på at købe efter sæson. Det ville jo også hjælpe det danske landbrug. Jo, det synes jeg vil. Jeg tror bare ikke, vi gør det. Men i gang imellem, så tænker man jo, at der også er noget hyggeligt ved, at der er nogle ting, der hører årstiden til. I stedet for, at man kan købe det hele året. Før i tiden, det er så mange år siden, der var appelsiner, de var først omkring juletid. Ja, clementiner også, ikke? Præcis, clementiner, ikke? Altså, der er et eller andet, tror jeg, hyggeligt ved, at man
siger, nå, for så nu er der Clementin, og nu er vi ved at nå november-december, ikke? I stedet for, at man kan få det altid. Så du vil også anbefale, at man ikke køber ind og spiser sæsonbetonet i forhold til, hvornår? Det synes jeg, altså, det har jo noget med tradition at gøre, og vaner, og at man synes, det jeg hader også, når man, altså for 14 dage siden, der kunne man købe brune kager, det er kleiner. Ja, man når for faldende ja, det er nemlig rigtigt. Godt. Lad os komme lidt videre. Sara, hun er nu kommet hjem fra sin tur i supermarkedet, og nu skal hun jo til at tjekke de sociale medier. Her er hun meget aktiv for at holde forbindelsen til familie og venner. Og det er selvfølgelig også en naturlig del af rigtig mange danskers hverdag. Hvad er dit eget forhold til sociale medier? Jamen, altså prøv lige at høre. Hvorfor tog jeg den her med op? Det var fordi, jeg har ikke skrevet så meget om, hvad det egentlig var, jeg skulle. Men jeg skulle tale noget om stress, ikke? Kommer måske til. Og jeg lover jer, at 2 telefoner kan give en stress. Altså hvis man både har sådan en skøn gammel Nokia, ikke, som man ikke kan skille sig af med, som man sms'er på, og også en iPhone, hvor man skal tjekke e-mails, og også komme på Facebook, for det er jo næsten det værste, ikke? Så får man virkelig stress. Og det synes jeg synes det er virkelig et samfundsproblem. Men lad os vende tilbage til det med stressen lige om lidt. Fordi nu kunne jeg så høre dig sige, at du bruger Facebook. Jeg ved, du gør det. Du har en offentlig profil. Bruger du det også privat? Hvordan tænker du privat? Til at kommunikere med dine venner? Nej, det gør jeg ikke, fordi jeg har ikke sådan en profil. Jeg har en fanside, fordi de er så ikke fans alle sammen. Men det er ikke sådan, jeg selv svarer på, fordi det kunne jeg simpelthen ikke overkomme, for det vælter ind samtidig med, at jeg skal besvare mails og så videre, så det duer simpelthen ikke. Nu tog du selv din smartphone frem, mens vi sad her. Hvad ville der ske, hvis vi sad hjemme hos dig, og jeg tog min telefon frem, for lige at se, om der var nogen, der havde skrevet til mig på Facebook? Altså, jeg synes, det er okay, hvis du gør det sådan en gang, men det er altså ikke sjovt. Altså, man oplever jo mange gange, hvis man går et eller andet sted på en café, og der sidder et ungt par, så sidder de begge to sådan her, og man tænker, gå hjem, de sms'er til hinanden, eller et eller andet, ikke? De sidder lige over for hinanden. Jeg synes virkelig, at det er for meget. Det synes jeg. Kan man tale om de asociale medier i virkeligheden? Det synes jeg også. Det er der også vældig meget at snakke om, hvordan folk lægger alting ud, ikke? Og altså, et barns fødsel, ikke? Sådan set nedefra. Det kommer på Facebook. Altså, jeg synes bare, det er for meget, og at folk bliver for lidt private, og så også alt det svineri, der foregår. Altså, hvor det har jeg da i hvert fald lagt mærke til, at specielt sådan hen eftermiddag, aften, om natten, hold da op, den får altså ikke for lidt. Ja. Og det synes jeg også er lidt trist. Hører jeg dig sige, at du så bruger Facebook i højere grad som et nødvendigt onde, frem for en positiv... Nej, jeg synes faktisk, det er ret sjovt. Og jeg må sige, at jeg også er begyndt at blive sådan lidt afhængig af at se, hvor mange der nu kommer på, ikke? Altså, man skal lige se tallet. Hold da op, altså, hvornår er de 80.000? Det er sådan godt på vej, ikke? Kan jeg love det i 14 dage? Altså, det kan man jo ikke lade være med at blive lidt fascineret af. Og så også selvfølgelig se, hvad folk skriver. Hvad synes de? Altså, er det okay, det du mener om det her? Er det okay, det her læserbøj, du har lagt ud? Synes de, det er fint nok, at jeg har været til det og det, og hvad mener de egentlig om det? Det synes jeg er ret sjovt. Jeg stiller spørgsmål bare, kunne du finde på selv at blande dig i den offentlige debat på Facebook? Nej, altså det kunne jeg ikke, men det er så bare fordi, jeg er den dag, jeg er. Ja. Hvis jeg var privatperson, så forstår jeg godt, at folk finder gamle venner og sådan noget på Facebook. Det synes jeg må være meget sjovt. Men jeg kan ikke overkomme, for at sige det lige ud, at have en ganske almindelig Facebook-profil. Det kan jeg bare ikke. Jeg kan ikke svare, jeg kan ikke... Så vil jeg blive meget stresset, ja. Og lad os så gå videre til det næste på den bemærkning. Fordi at efter en lang og begivenhedsrig dag for Sara, jamen, så kan hun jo godt føle sig lidt stresset. Hun stiller høje krav til sig selv i hverdagen og oplever et stort pres på hendes skuldre. Er det noget, som du kan ikke genkende til? Absolut, og jeg forstår specielt godt unge familier i dag. Nu har jeg også 2 børn med henholdsvis teenagebørn og små børn. En
lille en på 14 dage. Ja, det er så dejligt. Og der forstår jeg altså godt, at der er fantastisk mange ting, man skal leve op til. Og jeg forstår udmærket godt, at man kan blive sådan lidt stresset i forhold til det. Børn, arbejde, institution, købe økologisk, lave sund mad, være omkring børnene. Ja, præcis. Få barnepiger og... Har du nogle forslag til, hvad hun kunne gøre for så at nedbringe stress? Ikke andet end at... altså jeg synes, da Sara sagde, at du prioriterer i forhold til, hvad I spiser, synes jeg, det er super fornuftigt. Og det tror jeg egentlig er meget dækkende for sådan et hjem, at man prioriterer. Der er nogle ting, man ikke når, and so what. Altså måske må man skibe rengøringen lidt. Det kan man blive nødt til, ja. Da du kom, der snakkede Rasmus Willig en del om konkurrencestaten, og den også var med til at stresse os. Tror du, det er et generelt for stort problem? Vi snakker også om stress som en folkesygdom, at der måske er for meget ansvar på folk? Altså, Bjarne Corydon siger, at vi har en konkurrencestat, har jeg lagt mærke til. Det er jo ret sjovt, at han siger det. Men det tror jeg da. Det tror jeg. Skal der gøres noget ved det? Altså, igen tror jeg, at det er lidt op til os selv, hvordan vi lever vores liv. Så det er ikke politikernes ansvar, for eksempel, at prøve at nedbringe den her stress? På hvilken måde? Altså, hvordan? Nå, jamen, man kunne jo også have kortere arbejdsdag, eller tage ansvaret lidt væk fra den enkelte skulder. Altså, jeg tror ikke kortere arbejdsdag umiddelbart. Altså, det er svært at sige. Altså, jeg tror efterhånden, folk prioriterer fritid lidt mere end løn. Det er der i hvert fald mange, der gør, hvis man kan få det til at hænge sammen. Men der må vi jo så bare erkende, at vi har mange mennesker, føler sig stresset. Jeg forstår godt, børnefamilier føler sig stresset, men vi har jo ikke verdens længste arbejdstid. Det har vi bare ikke. Og så er det da rigtigt, altså er konkurrencen der. Det er nu vi inde i det store politiske spil, ikke? Altså fordi vi skal også overleve. Vi skal også være en nation, der kan få nogle penge ind på kassen, så vi kan give dem ud igen til de formål, vi synes, de er værd at give ud til. Ja. Så i bund og grund er det den enkelte, der selv skal styre? Det kan man jo ikke 100%, fordi man er afhængig af, hvad der sker omkring en. Men altså i det omfang. Jeg tror, hvis jeg havde været ung i dag, tror jeg nok, at jeg ville leve lidt mere som Sara gør. Hvor jeg er fra en tid, hvor man absolut ikke havde det godt, hvis ikke der var rent. Det var man ligesom opdraget med. Hvor man måske tænkte mere på den slags ting, end lige at sige skidt med det. Altså, hellere, hvad er det man plejer, hvad er det man siger, hellere lidt støv i krogen end et rent helvede, ikke? Jeg tror, det måtte blive det sidste ord for nu. Vi har vist ikke så meget mere tid, og Saras dag den er også slut. Jeg vil egentlig gerne åbne op for nogle spørgsmål fra salen. Og til at starte med, så vil jeg bede om at stille spørgsmål omhandlende de emner, som vi nu har været igennem her på scenen. Og hvis der er tid til det, så kan vi åbne for en lidt bredere debat. Ja, nede bag i hvid skjorte. Jeg synes, det er meget forundringsværdigt, og som politiker har jeg altid set meget op til, at du er så fast på dine meninger, og også allerede her i det her interview har jeg hørt dig sige sådan 7 gange, at jeg synes, og at det kan jeg bare ikke lide, og det gør jeg bare. Og nu har du det privilegie, at du netop sidder med lidt magt på hånden, nu ved jeg godt. Men det gjorde du i hvert fald tidligere som støtteparti og Dansk Folkeparti. Og så diskuterede vi så økologi, og så sagde du, at økologi, det kunne du bare godt lide. Og nu sidder du i Folketinget. Synes du, økologi er noget, man skal lovgive om fra politisk side? Og politisk side subsidiere og fremme, eller er det op til Sara, om hun selv gør det? Nej, jeg synes bestemt, og det har vi også gjort i Folketinget, og det synes jeg er godt, at vi giver støtte til økologiske landbrug. Fordi ellers så kan de simpelthen ikke overleve. Og det gør vi, og det har vi også været med til, så det synes jeg er en god ting. Ja, noget bagerst.
Det var overhovedet ikke. Det var faktisk det stik modsatte, jeg sagde. Jeg er inderligt imod de her forskønnelsesoperationer. Men jeg erkender bare, at der er nogle, der kan have nogle enorme problemer, enten med at have meget store bryster, hvor det gør rigtig ondt på mange måder, eller simpelthen have så små bryster, så der næsten ikke er noget som helst. Og der er heller ikke nogen grund til, at folk ikke har selvværd. Jeg taler ikke for, at ganske almindelige unge piger med en normal barm, at de skal gå hen og få større bryster. Tværtimod. Og det er det, jeg synes, der er så sygt ved den der annonce, som kører rundt ved busserne. Og jeg er inderligt imod. Inderligt imod. Så det har du altså misforstået. Ja, værsgo. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre dig fortælle lidt om, hvorfor tror du, folk er blevet mere stressede i forhold til før? Hvad er det, der har ændret sig på 50 år? Det er mærkeligt, fordi når man har nået min alder, så tænker man jo netop på mange ting. Hvorfor er tingene blevet, som de er? Altså stress, jeg tror ikke, man kendte det for 30-40 år siden, det ord. Unge piger, nu er vi lidt ved det der med skønhedsidealet, der er så mange, der lider af anoreksi, otoreksi, selvskader, folk, unge piger, også drenge, der skærer sig selv. Det er noget, som var fuldstændig ukendt i min ungdom. Og det var ikke bare sådan, at man ikke ville være ved det. Det var der bare ikke nogen, der gjorde. Og hvad sker der for folk i dag? Og det synes jeg er et enormt samfundsproblem. Og jeg tror, at der er så store forventninger, og jeg tror faktisk, at de der sociale medier er medvirkende til, at der sker de ting. Det tror jeg. Og jeg ved ikke, hvad det er, men man kan faktisk godt blive lidt ked af det en gang imellem, at det er den udvikling, vi går ind i, altså specielt i forhold til unge mennesker. Der bliver stillet enorme krav. Altså i dag skal man jo virkelig kunne noget, for også at have nogle almindelige basale stillinger. For at blive politibetjent i dag, sygeplejerske. Altså man bliver virkelig pæset frem. Og det synes jeg er enormt trist, og jeg tror, det er medvirkende til, at folk får stress, at der sker alle de her ting. Jeg tror, vi har tid til et enkelt eller to spørgsmål mere. Ja, værsgo. Jeg blev mærke i, at mange af de svar, du havde på for eksempel stress og miljø og hjemløse, var meget omkring, hvad individet skulle gøre. Altså med hjemløse skulle der være lidt flere herberge. Med stress, så skulle man prioritere lidt i sin hverdag og så videre. Med miljø, så skulle man tænke på, hvor længe man lå vandet rende. Men synes du ikke, at der er nogle strukturelle ting, som man måske skulle gøre, som kan gøre endnu mere, end hvad individet egentlig kan gøre? Især med sådan Dansk Folkeparti, der også slår sig op på at være socialt bevidst og et socialt parti. Jeg synes, det er en kombination af begge dele. Men jeg synes bare aldrig nogensinde, man skal glemme, at rigtig mange ting starter hos sig selv. Det gør det. Altså samfundet skal være med til, som jeg siger, at lade være med at presse unge mennesker så meget, som jeg synes. Fordi unge mennesker, synes jeg virkelig bliver presset helt enormt i dag. Det synes jeg. Jeg har selv børnebørn på 19, 2 på 15, og så en den lille nye på 2 uger. Hun er meget beskyttet i øjeblikket, må man sige, men det er ikke sikkert, at hun bliver ved med at være det. Så jeg mærker det jo, jeg kan jo se, hvad der sker omkring de her piger og deres venner og veninder og sådan noget. Så det starter allerede der. Men selvfølgelig, vi har et velfærdssamfund, og det skal vi helst bevare. Så selvfølgelig er det da også samfundet, der i den grad skal tage hånd om sådan nogle ting. Det siger sig selv. Jeg synes, det er en skandale, vi får flere og flere hjemløse. Det synes jeg er trist. Ja, det virker så underligt, at man sidder her som 67-årig, og så siger man, i min barndom og i min ungdom var det i hvert fald ikke sådan. Men der var ikke tiggere på gaden dengang. Det så man ikke. Man så ikke hjemløse sidde på gaden med deres store, dejlige hunde og tigge. Det fandtes simpelthen ikke. Hvad pokker er det, der er sket? Det er svært for mig. Jeg har ikke svaret. Vel, jeg kan bare gå og tænke lidt, hvad pokker er det egentlig, der er sket? Altså, er vi blevet os selv nok? Eller hvad sådan er det egentlig? Vi har kortere arbejdstid. Det har vi jo i dag, end vi havde for 30-40 år siden. Ubetinget. Men er det, fordi samfundet stiller så store krav efterhånden, så endnu flere falder igennem, fordi de ikke kan leve op til de krav? Det kunne man godt forestille sig.
Vi finder lige tid til et sidste spørgsmål hernede på forreste række. Det er faktisk til sociale medier, især Facebook. Mange af dine kollegaer på Christiansborg, de svarer meget flittigt. Og nogle gange så, du sagde, at det var sjovt måske at læse de kommentarer, som kommer til et indlæg eller et eller andet, man har skrevet. Nogle gange er der også opklarende spørgsmål. Kunne det ikke være rart nogle gange at komme med et konkret svar, ligesom mange andre af dine kollegaer, for at være lidt mere nærværende til sine følgere, likers, fans? Det kan jeg bare ikke. Altså jeg kan lige så godt sige, så bliver jeg stresset. Altså så kan jeg bare ikke leve op til det, jeg skal. Fordi jeg får et hav af mails, som der alle bliver svaret på. Der bliver svaret på mails. Altid. Hver eneste dag. Altid. Hver gang. Også på breve, som man jo får færre og færre af nu. Der er ikke ret mange mennesker, der skriver breve længere. Meget kommer på mails, men alle får et svar. Det er meget ofte min sekretær, der svarer, fordi ellers så kan det heller ikke hænge sammen. Hun kender jo ligesom, men jeg ser dem alle sammen. 100% sikkert. 100%. Og det er ikke bare sådan, tak for din mail, den har vi taget til efterretning eller noget. Hvis der er noget, folk gerne vil vide, så henviser hun den til et eller andet, eller sender et eller andet med, hvor vi har med vores holdning på politikken, altså det, på det politiske, der bliver spurgt om. Altså jeg synes virkelig, at der bliver gjort enormt meget for at være service-minded også over for borgerne. Det var alt, hvad vi nåede. Tusind tak, Pia Kjærsgaard. Det var sjovt. Tak skal du have.